on this? I feel. Right. Hun gjorde det på en anden måde. Når hun skulle ud og møde. Det er derfor, han går for op på sin dyr. Det er godt set. Det er derfor, han går for op på sin gedde. Det ser ud til, der er godt værd. Det er sgu skrue proppen af igen. Du har bare bedt mig, eller? Ja, det bliver også gjort. Det er faktisk. Og så tager proppen lidt. Det er så mere. Ja. Jeg kan ikke huske, hvordan det er fedt i vinsten, altså. Udøvelsesmetoden. Ja, hvorfor ikke? Den med hjernen? Nej. Det tror jeg, det går lige nu. Han vil vinde igen i år. Jeg prøver igen næste år. Jamen, det var det, jeg troede, du ville se det, jo. Må jeg lige prøve at se, ja. Det er et udkort, der laver sådan et. Hold da op. Ja, det er lige vildt. Det siger jeg tak for. Ja. Må jeg lige prøve at se, far? Hvis ikke der er en, der vil arve den. Men det er. Altså, hvor er det jo. Jeg tror nok, det er den, jeg købte. Det er den helt nye, ikke? Jo. Nu er den udgang til at lade sig. Du kan heller ikke få lov at sidde 5 minutter af. Nej. Det er husmoder og sådan noget.